nye med den her gang. Og det her Akasha-arkiv, jamen det er den her kosmiske vidensbank, hvor alt bare er lagret, så det er alt lige fra alle handlinger, følelser og tanker, alt som vi har foretaget os i ubestemt tid, altså det her med at tid ikke eksisterer, så alt hvad der er lagret information og energi er, altså det er her, og det er derfor vi har mulighed for, at når vi kommer i kontakt med det her Akasha-arkiv, så har vi mulighed for at omskrive nogle af de følelser og den energi, som er lagret her. Så det er det, at vi skal gøre i dag. Og jer, der var med sidst, så håber jeg, at I kommer endnu dybere og måske oplever noget helt andet i forhold til tidligere handlinger og noget i tidligere liv, som kan omskrives, eller måske får I nogle flere billeder på det. I hvert fald forsøg at være åben over for sådan nogle pludselige indskydelser, og bare tage imod den idé, eller lige det, som kommer let og nemt til dig, så du har mulighed for at få bevidsthed på at få det omskrevet. Så det kan være alt lige fra, at du bare mærker en følelse. Det er jo lidt forskelligt, hvordan vi får beskeder, eller ser noget for dig, eller et symbol, eller lignende. Ja, så jeg starter med at rense os alle sammen her i gruppen. Dig her, der er med live nu, og også dig, som ser med på replay. Og i forhold til, at det er en kanalisering, altså det er blot som inspiration, så du skal selvfølgelig bruge din egen sunde fornuft og skelne i forhold til det, der bliver sagt. Jeg sørger for at tune ind i en høj frekvens, så det kun er kærlige beskeder, at du vil modtage. Så du bliver renset nu med den violette flamme. Og også dig, som er med på replay, bliver renset her med den violette flamme. Så bare find et sted, hvor at du mærker ro i dig. Så du må gerne ligge ned eller sidde op og have lukkede øjne. Bare sørg for at mærke roen omkring dig selv. Og i dig selv kom tilbage ind i dig. Og hvis der er nogen, der synes, at musikken er lidt høj her, så må I meget gerne sige til. Så sætter jeg lige skærmen lidt tættere på, så min stemme kan overdøve. Så smukke sjæl, forestil dig nu, at du er ude i meget paradislignende natur, hvor du bare løber afsted hen over engen, og du kan se en masse lette væsener omkring dig. De her lette væsener, som hopper lidt afsted, hvor det hele er leg og glæde og frihed. Du ser for dig de her små bambier, der hopper lidt afsted. Du ser for dig sommerfugle, fine små sommerfugle, der ligesom flyver fint sammen i flok afsted. Du rækker en hånd ud, og der er en sommerfugl, som sætter sig let og fint på dine fingre. Du hilser den velkommen, og den letter igen fra dine fingre og flyver op imod solen og op imod lyset. Du mærker nu din egen trang til at flyve med op i det her lys, i den her smukke høje frekvens, i det her stærke lys, som nu er til dig. Så bare tag en dyb indånding her, og kom helt ned i dit hjerte. Mærk din egen forbindelse her med en fin lystråd fra dit hjerte op igennem dit kronechakra og langt ud i universet, hvor den her fine energitråd for dig og dit smukke vise hjerte går langt ud i universet,
Det er en energitråd, som er meget fleksibel og utrolig stærk. Så du ligesom lader dig svæve med ind i din energitråd. Du følger den ligesom langt ud i universet. Op og op i energien. Du svæver opad, og du mærker, at du ligesom forsvinder op over jordens overflade og ser moder jord under dig. Du følger din lange, smukke energitråd langt ud og lander lige så stille et smukt og lysende sted her, hvor du er omgivet af det her højfrekvente landskab, hvor du ser den smukkeste natur for dig. Et bjerglandskab beklædt med sne, fineste smukke skovsøer, dejlig grøn natur, med træer, buskads, frugttræer og bær og fine blomster. Du mærker rislende vand omkring dig, og du føler en blødhed i at være landet her. Lige her, så mærker du, at du ligesom er hjemme igen i din egen højfrekvente energi. Denne her energi, som du helt oprindeligt er kommet med, som du er kommet med ned til moder jord. Så lige nu så befinder du dig i din oprindelige form. Du mærker din egen energiform her. Du mærker det her stærke, højfrekvente lys, hvor dine celler ligesom bliver magnetiske. Du kan mærke cellerne i din krop ligesom flytter sig lidt. De flytter sig lidt som en tak højere op. Og der er ligesom mere spil og mere energi imellem dine celler i din krop. Der kommer ligesom mere bevægelse i cellerne. De spiller mere sammen. Der kommer mere synergi i dine celler, i hele din krop. Så du kan mærke denne her blødhed, og du kan mærke et løft. Et let løft af blødhed i energien i dine celler. Så tag blot en dyb vejrtrækning og mærk ind i, at du nu er oppe i den her højere frekvens. Så lige nu så er du renset for dagens udfordringer. Det som du måske har følt noget stress eller noget sårbarhed omkring. Fjernet dig fra det og fået det her energiløft. Så du er kommet tilbage til dig selv. Tilbage ind i dit hjerte. Du lader bare dit hjerte vibrere derudad. Bare lad det åbne op. Bare lad de her små fine lag foran dit hjerte folde sig ud. Lad det smukke bøgegrønne farve folde sig ud fra dit hjerte som en blomst, der åbner sig lige så lidt op. Så nu er vi klar til at forbinde os i hjertet med Akasha-arkivet, hvor du har mulighed for at skabe store, dybe ændringer, en transformation for dig nu. Du er klar til at slippe et mønster, slippe noget karmisk, som du gerne vil bryde, som ikke skal være en del af dig og dit energifelt længere. Det skal være slut med det. Så du tager ligesom dine hænder op foran dig og mærker i energien, at nu er du klar til at tage imod det, som kommer til dig nu. Og du er åben for at se på, hvad kan det være, som gentager sig i forskellige formater.
udformninger igennem flere liv, har det gentaget sig i en forskellig form, men det samme, der er sket. Så nu er vi klar til at skabe denne her varige forandring og gøre fuldstændig op med det mønster, som kan tynge dig, så du kan åbne op for overflod på alle planer i dit liv. Du må gerne have det godt på alle områder i dit liv og mærke den her ubetingede kærlighed af ro og glæde, fred og velvære, nemhed og sjov og ren nydelse. Det her med at føle sig set og hørt, stå op for sig selv og være god ved dig. Så du står her med dine hænder arme og er klar til, at nu tager du imod. Så du er ligesom det her smukke tempelpalads, dit eget hemmelige tempelpalads af informationer omkring dine følelser og handlinger og alt hvad der er sket førhen og nu og i fremtiden. At det er her, og du er klar til at åbne op med din nøgle fra hjertet her. Så du åbner nu op her, for at det her fantastiske tempel med dit Akasha-arkiv, dit personlige arkiv med al information om dig og handlinger og din energi og alt hvad der sker. Det er lige herinde i det smukke tempel. Så fra dit hjerte af tager du nu din nøgle, og du åbner op her for dit tempel, og du ser den store, fine, lysende bog. Du bladrer om på en side, som du er tiltrukket af nu. Så se dig selv bladre hen på en side, som har betydning for dig, og der hvor du er nu, og der hvor du er klar til at slippe noget nu. Så du slår op på siden nu, og du ser ligesom et lys stråle til dig. Og nu fornemmer du føler, du mærker, hvad denne her situation handler om. Hvad kan det være? Hvilke mennesker er indblandet i denne her situation, du står i lige nu, i et tidligere liv, hvor der kan være noget sårbarhed fra dig. Måske er du blevet afvist på nogen, så du føler dig sat til side. Du føler dig straffet i følelsen. Du føler dig tilsidesat. Du mærker noget mørkt komme hen over dig. Du mærker denne her dybe, mørke sårbarhed. Du mærker noget vrede i det. Der er nogle lumre, mørke følelser, som er klar til at komme ud og op. Ud og op og væk fra dig. Ud af dit system. Du er klar til at slippe det for altid. Så giv dig selv lov nu til at mærke den bevidsthed omkring, hvad er der sket her? Hvilke mennesker er der? Hvilken autoritet har de? Hvilken autoritet har du? Hvad gør I mod hinanden? Hvad sker der lige her? Hvad oplever du? Mærk med dig selv, hvad det er for en situation, som du mærker lige her i et tidligere liv. Hvad det handler om. Som du er klar til at få lukket ned for og transformeret og få fyldt op med lys. For lige nu så er du klar til at se den her situation blive gentaget i et andet liv, hvor det handler om præcis det samme mønster, som udfolder sig i samme følelser, men på en anden måde. Så du bladrer nu videre
til den side i dit arkiv, i dit personlige arkiv, hvor du mærker, at du er tiltrukket af at bladre til lige den her side, som der er lys på nu. Så du slår op i siden, og på den her side, så mærker du alt, hvad der er sket i det her liv. Det kan også være lige det modsatte, hvor du har påtaget dig den modsatte rolle. Det kan være, at du udsætter nogen for noget, som ikke kommer fra dit hjerte, men er noget, som du har tilladt dig. Fordi der er en læring i at udleve det selv. At du har valgt at skulle udleve den modsatte rolle. At du har gjort nogle andre noget ondt, men som er noget påtaget noget, som har noget med læring at gøre, som slet ikke har noget med dit hjerte at gøre. Så det er også noget, som du som sjæl med dit store vise hjerte har lyst til at fjerne dig fra. For det er jo slet ikke dig at udføre sådan en rolle. Så nu accepterer du følelsen i, at du har gjort det her ved et andet menneske, andre mennesker. At du har udvist et adfærd, du har udvist nogle følelser, som har været tunge, og som har været hårde, og som slet ikke er dig. Fordi du er blevet skubbet ud i det. Det har været en læring, det er noget, du har sagt ja til, at du skulle prøve at udleve, og få den forståelse for, hvorfor at man som menneske kan reagere sådan. Hvorfor at man kan opføre sig sådan. Hvorfor at man kan gøre skade på andre. Også om det er følelsesmæssigt eller fysisk. Ligegyldigt på hvilket plan. Det her med at skubbe til andre, og det ikke er positivt. Så nu accepterer du bare de dele i dig, som har udført det her. Det er helt okay. Du accepterer med dig selv dybt i hjertet. Det er helt okay, at du har været en del af de her negative følelser. At du har gjort det ved andre. For det var faktisk slet ikke noget, som var din intention. Du havde slet ikke dig med i det. Det var faktisk noget, du ville stoppe. Så nu omskriver vi denne her situation for dig. Så du giver dig selv lov til at omskrive det nu, så det bliver en helt ny fortælling, en helt ny historie for dig. Så det kommer til at være sket anderledes. Så lige i det, at du skulle til at udføre noget negativt, opføre dig grimt, gøre noget meget negativt, så stopper du op, og med al din styrke siger du fra, med stor respekt omkring dig. Du forandrer hele situationen, og hele denne her fortælling og historie bliver helt anderledes. Fordi du skaber bare denne her forandring ved at stoppe op. Stå op for dit eget lys og hjerte, så sker det helt anderledes. Handlingerne i situationen bliver helt anderledes. Du bliver fuldt ud respekteret for denne her høje energi, du tager beslutningen fra. Fordi du er så højt vibrerende, og du vælger med dit hjerte, så har du mulighed for at sige fra og nej i enhver situation, hvor du vil opleve respekt fra alle omkring dig, der vil respektere din beslutning, der vil respektere din måde at stå i verden på, også selvom at det er helt nyt, og det er en anden måde at agere på i den tid, du var i. Så selvom at en reaktion kunne være forbløffelse over din nye reaktion, så vil det blive modtaget fra hjertet, og der vil være samarbejde omkring det, og det vil være din nye måde at stå i verden på, så du fylder situationen op med din egen høje frekvens.
dit eget hjertelys. Så du mærker nu, at der strømmer lys ned i det her liv, i dig og de andre mennesker, som er involveret i den her situation. Så tag en dyb indånding og bare slip det, der var negativt. Det er der ikke længere. Din hjælper tager dig i hånden, og de tager imod det, som du fjerner fra det liv. Så du mærker et kæmpe løft. Du mærker et kæmpe løft i din livsenergi nu. Du kommer et tak højere op i din frekvens, og du får fjernet lige præcis det, som tyngede dig lige her. For du gør ikke andre mennesker fortræd. Du er der for andre mennesker. Du er til at regne med. Man kan have tillid til dig, for du står op for andre, og du står op for dig selv. Du er der for dig selv. Du er omsorgsfuld og kærlig over for dig, og du ser dig selv, og lige præcis det, som du har brug for. Du sørger for at nære dig selv. Vær god ved dig, og fyld dig selv op med alt det, du har brug for, så du føler dig godt tilpas i dine følelser. Så når du ser nogle triste eller negative følelser i dig selv, så ser du dig selv med det samme. Med din egen indre mor. Din egen moderlige omsorgsfølelser, de er nemlig inde i dig. For du kan godt være din egen mor og vise dig selv moderlig omsorg. Så du omfavner dig selv og ser dig selv i alle triste følelser. Så giv dig bare selv masser af omsorg i, at det er okay at være trist og sårbar og vred og aggressiv. Det er helt okay. Det accepterer du med dig selv. Og du får skabt den her balance i dine følelser, så du nu ikke længere skal blive tynget af det, der var hændt. Så vi tager nu tilbage til den første situation, du var i. Den allerførste side, du bladrede om i. For den her sammenhæng af denne her side, de hang ligesom sammen. De her to livssituationer, som vi udkoder nu. Så tag en dyb vejrtrækning. Og kom med over på den første side igen. Det var her, at du måske følte dig lille, følte dig overgrebet, følte dig trykket sammen. Du følte måske en form for overfald, overtrædelse af dine grænser på den ene eller den anden måde. Så nu står du op for dig, og nu er der respekt for dig. Så fordi at du står ved dig selv, du er i din egen høje frekvens, så behøver du ikke at gøre så meget. Fordi du står her stærkt vibrerende, så der er ikke noget, der kan gøre dig noget. Du er fuldt beskyttet. Du står her i dit rene lys, og du mærker ligesom en kæmpe lyssøjle af beskyttelse omkring dig. Denne her beskyttelse, som du altid kan kalde ind. Så når du har brug for beskyttelse, så kalder du den her beskyttelse ind. Og vælger at trække vejret dybt ned i dit hjerte. Tag en dyb vejrtrækning. Og mærk, at du står her stærkt i dit lys. Her er der ingen, der kan gøre dig fortræd. Der er ikke nogen, der kan afvise dig, skubbe dig til side, overfalde dig, overtræde dine grænser. Det er slut med det. Du står her, stærkt i dig selv, højt vibrerende. Står du bare her med dig selv, med en dyb kontakt til dit hjerte.
Her er der ingen, som kan gøre dig fortræd, fordi at de kan mærke din stærke energi stråler ud for dig. Der er ingen, som rører den energi, som overskrider dine grænser, for du har sat dine grænser fuldstændig rent og stærkt her. Så mærk ligesom, at du tegner den her runde ring omkring dig for din energizone. Det her er din energizone. Du tager den gyldne pen i hånden, og du tegner omridset af din ring rundt omkring dine fødder. Denne her stærke energiring, som er din personlige grænse, den har du nu tegnet op med noget smart guldlys med en fin pen. Og det her smarte guldlys, det kan du ligesom udvide og gøre din grænse lidt større. Så uanset hvor tæt på, at du har tegnet den til dig nu, fordi du måske er vant til, at dine grænser er meget tæt på dig, så kan du nu skubbe din personlige grænse endnu længere ud. Så du ligesom får flyttet den med energien, ligesom en boble, som du bare kan flytte ud, der er fleksibel omkring dig. Så den her gyldne ring, du har tegnet omkring dig, den flytter du ligesom ud af, så den fylder mere omkring dig. Så du kan mærke noget mere armbevægelse omkring dig, uden der er nogen, der kan komme ind over dine grænser. Så prøv at danse lidt med lethed inde i den her personlige boble, din personlige energizone. Prøv at se for dig, at du med lethed kan bevæge dig herindenfor. At det her er din energi, din højt vibrerende, stærke energi, med glæde og lethed og lys og nydelser. Alle de her dejlige, lette følelser, som er dig, som er fra din essens, helt hvor du er fra oprindeligt. Det tager du bare til dig og fylder din energizone op nu. Og du udvider ligesom, og nu kan du ligesom sætte nogle stærke energipløkker i dit energifelt forneden, og sætte det fast og fornem, at nu bliver det her udvidede personlige energifelt. Det bliver her, og det er stærkt. Så du kan altid tune ind i det her personlige energifelt med den gyldne ring, du har tegnet op. Det kan du altid tune ind i, så hvis du føler, at det måske er kommet lidt tilbage, så kan du skubbe det ud hertil igen, til dine pløkker, du sætter i. Og det er også det her energifelt, som du kan gå ind og rense i afharen, hvis du mærker, at du er forbundet med noget negativt. Du har brug for at rense dit aurafelt. Så er det det her smukke felt, at du kan gå tilbage i og udvide dine grænser og rense hele din aura omkring. Du gør det altid med at starte ud med at komme ned i dit hjerte og op i denne her høje frekvens, som er dig i din oprindelige form. Så nu har du sluppet det, du skulle slippe. Det, som kunne få lov til at skubbe dig til side og holde dig nede, hvor du har mærket noget tungt og dystert udefra. Det er nu ikke en del af din historie længere, for du kan stå op for dig. Du står ved dig og din stærke, vise energi. Den du er i din oprindelige form. Du er ren kærlighed, og det er det, som du også har at give til andre. Du mærker nu en balance i dine følelser. Du mærker en balance i at føle alt det negative og alt det positive
at det er helt okay at indeholde alle de her følelser, for de er også en del af dig, og du ser og hører dig selv nu. Sørger for dig selv, dækker dine egne fysiske behov og følelsesmæssige behov. Du er din egen moderlige omsorg. Så vi er nu klar til at tage tilbage til denne her højfrekvente natur. Så vi lukker Akasha-arkivet i for denne gang. Gå ud af dit smukke hemmelige tempel. Gå ud i den højfrekvente natur. Og det er lige præcis her, hvor at du fejrer nu i hjertet. Stor glæde, kæmpe smil. Mærk dine ansigtsmuskler. At du nu har taget et kæmpe skridt. En stor transformation i dig. Til at stå stærkere i dit lys og stå ved dig. Og være din egen moderlige omsorg. For du har kun fortjent det bedste på alle områder i dit liv. Så nu kan du mærke overflod. Du har udvidet dine grænser, og du er klar til at få endnu mere overflod af velvære og glæde og nydelse og rigdom ind i dit liv. Så det er nu der, hvor du er i dit liv med din sjæl, din energi. Så vi er klar til at rense tilbage i vores krop igen, så du følger din fine energitråd, som er langt ude i universet. Den følger du lige så let og fint ned imod noget jord, som du kan se ude i det fjerne. Og med lethed så suser vi bare ned igen. Du kommer tættere på atmosfæren. Du glider ned over dit kronechakra og ned i din krop igen. Så du mærker din kropsbevidsthed, og du kan ligesom mærke noget varme i din krop. Du kan mærke noget jord tage imod dig. Der bliver sendt en fine varme energitråd op til dig fra moder jords kerne, som holder fast om dine fødder. Så du står fast her på moder jord og dybt forbundet til din kilde med energi igennem din smukke energitråd, som starter i dit hjerte. Så du står nu her fleksibelt med din egen energi, din højfrekvente energi, men også meget fast på moder jord. Så hun holder dig fast, og du mærker varme og tunghed i din krop. Du kommer helt ned i din krop, og du kan virkelig mærke dit hovedchakra. Du kan mærke dine arme bevæge sig og varme dine arme. Og tag en dyb vejrtrækning, og tak dig selv for, at du har valgt at gå med på den her rejse. Og tak dig selv for den store gave, du har givet dig selv nu. En stor fornyelse i dig. En dyb taknemmelighed for, at du har været med her. Så tusind tak for dig, smukke sjæl. Nå, jeg håber, at I var med så langt. Nu ved jeg jo ikke, om der er nogen, der er hoppet af. Når Maj-Britt, du kom for sent, siger du. Ja, der er heldigvis et replay, og energien heri er fuldstændig den samme. Så du vil få det samme ud af det. Det er lige så effektivt. Jeg kan mærke, at det stadig snurrer lidt op i mit hoved. Jeg ved ikke, om I andre også har det på samme måde. Så der skal lige noget jordforbindelse. Så jeg ved ikke, om der er nogen, der lige har brug for noget jordforbindelse her. Jer, der er med. Jeg tror lige, jeg laver noget mere jordforbindelse her.
så mærkeligt ind, at du ligesom bliver trukket ned mod jorden, og du ligger nede på jorden. Du kan mærke, at hele din krop søger nedad. Og du kan mærke, at din energitråd, som du var ude i, går længere ned i dit hjerte. Så du er helt tilbage i dit hjerte igen. Og så træk vejret her og mærk din krop. Og jordforbindelsen. Nå, nu kunne jeg i hvert fald mærke, at det hjalp lidt. Jeg var helt svimmel. Fedt, Charlotte, du har det godt. Er der andre, der har brug for noget?